Så klokken 20:01 om natten. Jeg er bare gået i seng her. Jeg ligger til Netflix. Men jeg var lige oppe, så jeg tænkte på, at vi kan lave en video, der hedder Drikker Fanta om natten her. Det kan vi det. Yes, velkommen til Monkonat TV. Vi kan da godt lave en video lidt her. Jeg var faktisk, jeg lovede at se Netflix, men så fik jeg mig lige 5 minutter på øjet her. Men skal vi tage hul på Fantaen. Drikker Fanta om natten. Eller bare Fanta nat. Yes, det er bare sådan en 2 liters Fanta fra Netto til 15 kroner. Lad os smage. Jeg synes, den billige orange der, jeg lige drukket, som Netto har, smager fint. Yes, lad os smage, det er lang tid siden. Skål. Det er sådan næsten 40. Jeg smager i hvert fald meget kemikalieagtigt. Det er næsten 40 Nettos orange her. Den smager i hvert fald ikke værre at give ekstra penge for Fanta der. Nej, Nettos her. Det er squash her. Den smager i hvert fald lige så godt. Den der Fanta er eller bedre. Yes. Det ved jeg ikke, men det kan jeg godt drikke, det kan der. Yes, det må jeg så drikke de næste par dage her. Men jeg vil gå i seng igen. Det ved jeg ikke, om man laver sådan en titel, der hedder Fanta om natten. Yes, danser Fanta om natten. Yes, må kalde den lidt mærkeligt. Jeg taler ikke så tydeligt. Jeg har jo det med mine kæber, de spænder. Og jeg har også nogle tænder, der er skadet nu, så jeg sådan... Jeg visler lidt, når jeg taler, så... Yes. Det var bare en lille kort video. Kvart et om natten her. Jeg vil se så lidt mere Netflix nu. Jeg er ved at se en, der hedder Kill. Et eller andet der. Yes, godnat. Og så godt. Det er så torsdag dag. Jeg vil bare sådan der komme sove, og så vil jeg komme igennem. I dag en torsdag, jeg skal nok have badebarbering. Og så skal jeg igennem weekenden, så skal jeg igennem næste uge. Jeg ved ikke, om vi skal have noget kød op. Skal vi det? Jeg vil have suppe. Dem, så kan vi selvfølgelig godt lave en... sådan en... hakkebøf der med ris og ketchup. Kan vi godt gøre. Så har vi et eller andet her. Et stykke kød, så kan vi godt. Yes, det gør vi så. Laver det i aften her i morgen. Og der er de der toast. Jeg har jo købt noget billige sammenskæng, så vi kan lave nogle toast i morgen tidlig. Der er også mere hønsesalat. Og der er også halvanden plade chokolade. Jeg er klar nok. Men der skal ske lidt mere snart. Nu, altså nu er jeg out of money, jeg er ude og jeg har ikke nogen penge. Jeg kører lige den her måned igennem slut, som det er nu. Og så betaler mine regninger her til oktober, så må der
Yes, der må til at ske lidt mere, men nu vil jeg se Netflix. Godnat og så godt.